Flot kilde. Ja, så er du et godt stykke længere op end det, som I så før skulle være toppen af bakken. Og så er der sikkert nogle kække personer derhjemme, der sidder og siger, ja, men herfra der kan det jo kun gå ned ad bakke. Til jer, der kan jeg jo kun sige... Jeg tager mit kamera og hylster. Rimelig dumt, ikke?